Denne video viser i blødsætning, opscoring af gulve, kørsel tæt på kanter og kantvask. Sæt maskinen på manuel. En god øvelse er at lægge vand ud på denne måde, for at se at alle vanddyser virker. Ved i blødsætning aktiver feje- og børsteenhed. Vand tændes og vand doseres. Doser efter hvor stort område man ønsker at sætte i blød, og efter hvor sugende gulvet er. Sænk sugebom og tænd sugemotoren. Det snavsede vand fjernes fra gulvet. Kør ikke tæt på kanter med høj hastighed. Hvis uheldet er ude, er sugebommen lavet til at falde af, for ikke at beskadige hverken kanter eller maskinen. Sugebom monteres dog med lethed igen uden værktøj. Tænd kantvasker. Kantvasker er fleksibel og bevæger sig i forhold til kanters ujævne former. Aktiver altid brake wash til sidst, da det stopper alle funktioner automatisk uden at efterlade vand på gulvene.